Er det så glad? Øj, der skygger. Ja. Du kysser meget. Meget, meget, meget. Du er så glad. Du er så glad. Jeg dør, du er så glad. Du er putteskab. Du skal sove nu. Du skal sove nu. Er det så sjovt? Ja. Værsgo. Værsgo. Hvad var det for en? Hvad var det for en? Hvad var det her for en? Så putter vi. Du skal sove nu, skat. Du skal sove nu. Godnat. Kys, kys. Dut. Dut, dut. Så godt på det. Ja, du skal sove nu. Det bliver dejligt. Kan du sove godt? Godnat. Godnat, Bamse. Godnat, Fanten. Ja, godnat. Godnat, Butte. Godnat, Nova.